Buenas. Hej, jeg er taget på en udflugt, en weekendudflugt, væk fra storbyen Bogota, ud i et lille paradis. Jeg har lejet en bil sammen med en god veninde, som I kan se her. En pick-up, hvor der lige er plads til på mountainbikes. Mountainbike, det er lige den jeg sidder på her. Jeg har ellers lidt af en brækket arm her. Ej, den er ikke helt brækket, men bare sådan et fragment af albueknoglen. Så men det eneste med den her på, så kan jeg cykle, så kan jeg simpelthen mountainbike. Jeg har dog lovet ham ikke at falde af cyklen igen. Ellers så holder vi til på, kan lige give en lille, den her Casa de la Estación, en stationsbygning, der har været tog hertil. En gang for mange år siden, tror jeg. En lille landsby her et sted i Andesbjergene. Buenos días. ¿Cómo están? Oh. Jugo yo. Sí, para mí también. Buenos días. ¿Qué quieren tomar, juguito o tintico? Yo jugo. Jugo también. ¿Quiere jugo también? Sí, gracias. Gracias. Melia, regálame dos vasos. And there's the Viking. Okay, så laver man rigtig sukker. Der er nogle sukkerrør her. Jeg har cyklet igennem nogle marker med masser af sukkerrør. De bliver simpelthen presset i den her maskine. Saften ryger derned og videre over de her beholder. Og i en af beholderne der bliver det varmet op, så der kun er den her tykke substans tilbage, sukkeret. Ja, amigo. Hej. Efter sådan en cykeltur, så finder man lige en dukker som det her. Det er søndag nu, og på torsdag så går turen hjem til Danmark igen. Efter snart 2 måneders fantastisk rejse her til Colombia. Men vi ses derhjemme. Kan I hygge jer? Jeg håber, at der stadig er god sommervarme der i august måned. Hej.
A ver, revisa a ver si vale la pena. Yo creo que está buena. Esa es la de concurso. Muy buena. Uy. ¿Ah? Les voy a pedir un favor para la posteridad del video aquí del muchacho. Ah, ok. ¿Cómo se dice el No. postre? Den påstår, husk at se der. The dessert? The dessert. Rødgrød med fløde. ¿Cómo se dice? Ah, ya sé. Cold cauliflower. Cold cauliflower. Saludos para Dinamarca de Colombia. Jode, jode, jode.